Kernen i det, vi laver i Blue Water, det er at skabe løsninger, og IT har været helt centralt for at gøre de ting. Compass Vind er egentlig et unikt system til vindbranchen, som hvad vi ved ikke findes anderledes på markedet. Det giver kun en unik mulighed for at følge egentlig alle deres komponenter fra de forlader fabrikken egentlig helt ud til site, til det er sat op til fulde møller på site. Vi havde et behov for at gøre nogle ting anderledes og måske være mere agile. Det var egentlig en ting, vi var begyndt på selv, og på mange måder var vi kommet så langt, som vi kunne selv. Vi var begyndt at fokusere på user stories. Vi var begyndt at dele op i sprints. Men på en eller anden måde, så forandrede vi os ikke hurtigt nok helt på egen hånd. Vi havde simpelthen brug for at blive accelereret i den forandring. Vi startede faktisk med at udvikle Compass Vind for mere end 10 år siden. Den platform var ved at være godt uddateret. Så vi havde egentlig brug for en meget, meget fleksibel platform, som kunne sikre os fremtidige markedsændringer eller nye features fra kunder. Så det var et stort ønske for os, faktisk gennem et par år nu, at få vores system op på en mere fleksibel platform. Vi havde forventning til en ekstern partner som Civation, at de kunne komme ind og accelerere vores proces ved at bringe på bordet tung erfaring, både teknisk, men i høj grad også med den agile udviklingsproces. Vi behøvede ikke at opfinde alting selv, vi behøvede ikke at prøve alting selv for at finde ud af det. Vi kunne lade os inspirere af andres erfaringer, og så kunne vi koncentrere os om det, der ville være særligt differentierende for Blue Water. Vi i Civation er vant til at arbejde agilt, og det kender vi og har gode erfaringer med for vores andre projekter, og det har vi ligesom taget med ind til Compass Vind Blue Water-projektet. Det, der har været en succes for os ved den agile arbejdsmetode, har været i virkeligheden at fokusere aktiviteterne. At starte med at være klar på user stories. At bygge de user stories, der vil give et minimum viable product. At have den kontinuerlige afprøvning ved hele tiden at præsentere det, vi har lavet, få feedbacken og korrigere kursen, så vi ikke kom til at køre for langt ud i en forkert retning, men i virkeligheden hele tiden holdt næsen i sporet. Det er det, der har givet hastigheden, og det er det, der har givet træfsikkerheden på at levere noget, der er værdiskabende. Det, at vi har brugt en ekstern partner, har frigivet en masse ressourcer, primært i vores IT-afdeling, som i stedet for at bruge tid på at fejlsøge og vedligeholde system, som havde en end date, hvis man kan sige det sådan, har klart været en værdi for os. Opgaven har vi løst med Microsoft Power Apps. Power Apps er en sikker platform, der både er skalerbart og man får en del funktionaliteter ud af boksen. Power Apps har gjort, at vi kom hurtigere fra start, og vi fik udviklet et MVP hurtigere, end hvis vi brugte en custom løsning. Forskellen på det nye Compass Vind er klart den fleksibilitet, det giver både over for brugeren, men også den måde, vi tilgår data på. Vi er egentlig ret sådan enkle i vores forventninger. Vi vil have gode løsninger til tiden, til budget og inden for scope. Og det er det, vi har fået. Men vi har også fået noget mere. Mens vi har leveret den her løsning, så har vi fået en kompetence. Vi har fået en platform at gøre det her ud fra. Og vi har gjort det hurtigt, fordi der er nogen, der er kommet ind og i virkeligheden taget børnesygdommene, har kunne bringe os op på et niveau, og så har vi kunne performe derfra.